sammen og velkommen til. I dag er det bare lige noget helt standard case clicker. Det er ikke normalt til sko, men I kan lige hurtigt få lov at se min inventory. Ja, den er bundet på bed, og vi har både casino og alt muligt. Men jeg har så åbnet masser af kasser og sådan noget. Og det er for sjovt, at det ikke er min rigtige inventory. Det her er min rigtige inventory. Og dem har jeg åbnet. Den er field tested souvenir. Den er factory new souvenir. Og den her er field tested souvenir. Men i dag, og så er det bare knive. Noget her. Meget stille og roligt. Men altså, jeg tænker bare, at vi går i gang med at vi går lige i gang med at åbne nogle kasser. Men dem kasser, vi starter bare lige med at tage 21 Huntsman cases, og så bagefter går vi over til Cobblestone cases, hvor vi så kan åbne Dragon Lords, hvis I ikke ved det. Men så er det bare lige at gå i gang, og vi håber selvfølgelig for Huntsman kniven. Den er åbnet et par gange i den her case. Der var det okay tæt på. Men lad os bare. Og vi så sidder jo bare og åbner her, og ja. Det er bare derudaf, og så håber vi selvfølgelig, at vi får kniven. Det kunne være så sygt at få endnu en kniv. Ja, undskyld, det spiller case clicker med. Nej. Men det er simpelthen fordi, vi ikke rigtig gider at bruge rigtig penge på at lave case openings. Og så er det videre. Hej. Det var bare lige min mor, der snart. Det var bare lige min mor. Jeg filmer mig selv. Ja, lige om lidt. Det må I undskylde, men lad os bare komme videre. Og så hvis vi åbner noget godt, så bedre vi det. Og jeg kommer lige til at se det, men det er også fint nok, fordi så åbner vi også 20 kasser. Kom nu lige med kniven. Er jeg klar? Og så selvfølgelig nu lander den på kniven. Og det er bare en syg kniv. Nej, hvor det er nederen. Mellem to røde. Og kunne ikke lide at lande på dem. Helst vulkanen. Og grunden til at jeg har fået så mange penge, det er jo bare ved at klikke. Og det tager med lang tid at klikke så mange penge. Videre. Kom nu. Nej. Men vi går ind i noget bedre, og jeg har faktisk vundet på 3%, og det er okay. Det er ikke særlig mange, der gør det, men jeg har også vundet på 1,35. Kom nu. Ej. Okay, sidste kasse. Kniv. Okay. Vi går lige noget bedre. Vi går bare herind, og den siger en venner, at jeg skal bet. Jeg ved ikke helt hvorfor. Men så dem har de ikke særlig meget værd. Jeg lavede op på de 20 euro. Det er okay. Så er det bare lige videre.
Det var, jeg skulle mene, jeg har noget fra Cobblestone. Kan han? Den tager vi også lige. Jeg ved godt, dem der er der, men den vælger jeg ikke lige at tage, fordi det er ikke særlig meget varmt. Sådan. Nej, vi tager den der i stedet for. Sådan, det var det, og så... Vi tager det der i stedet for. Sådan der. Vi har bettet lige præcis 108,5 eller lidt mere end det. Og så håber vi selvfølgelig bare, at vi vinder, og så går vi... Undskyld. Håber vi bare, at vi vinder. Og det er ikke særlig meget procent, vi har. Men alligevel, det kunne være lækkert at vinde, så vi lige har noget, vi ekstra kan bette. Hvis vi vinder, så går vi ikke over til Cobblestone, så bliver vi bare lige ved med at bette. Og det er os, der ser sådan der ud. Det er os. Det er dem der, det er os. Nej. Undskyld. Igen. Og så håber vi bare, at vi kan lande på en Dragonlore. Videre. Hvorfor kan, altså, jeg ved godt, at jeg har åbnet 3 Dragonlores. Men hvorfor kan jeg ikke lige åbne en mere? Jeg vil gerne prøve at have en StatTrak Dragonlore. Det kunne også så sygt at åbne. Men det er bare, jeg better bare ikke. Det er syge jeg får, altså nej til det. For eksempel den her, hvis den er Factory New, det er den så ikke. Den er 6 høj. Hvis den er Factory New, så er den 128 euro værd. Og det er okay. Det er rigtig fint. Og dem åbner man en gang imellem et par af. Og så går vi ind og better dem. Factory New. I feel this. Nå, lad os bare gå videre, og jeg tænker lidt, vi åbner 10 mere, og så runder vi af, og så ej, der var en Dragonlore. Ej. Wow, der var en Dragonlore lige i starten til allerførste item. Det var en Dragonlore. Hvorfor kunne den ikke lige være den? Hvorfor kunne den ikke lige være den sidste, men den på? Det kunne ellers være lækkert. Okay, vi tager 5 kasser mere. 5 Cobblestone kasser mere, og så håber vi bare, vi åbner. Ej. Mor, prøv lige, kan jeg ikke lige trække de 5 minutter? Jeg vil gerne med. Jeg ved sgu, men altså... Nej. Mor, kan du ikke bare lige vente 2 minutter så? Ja, du... Undskyld. Men så er det bare det sidste, det næste her, ikke den her, men den næste, det er det sidste case. Så får vi lige en, får vi lige en Dragonlore i den her. Sygt Dragonlore. Men tak fordi I gad se med, og så ses vi bare i næste video. Hej hej.